Gamle knallerter er populære som aldrig før, og der er nu over 500 klubber her i Danmark, hvor folk mødes for at køre ture. I Holstebro der har Nordkap Veteranknallertklub nu 125 medlemmer, og vi har været med på tur. Det er fordi, vi godt kan lide det, og så det minder mig om vores ungdom. En tid, der aldrig blev bedre, end den var dengang. Folk de har et behov for at komme væk fra hverdagen. I en hverdag, hvor det hele det bare går lidt for stærkt. Og hvor det handler om hus og bil og hjem og børn og alt det der. Det er en Everton fra 1973. Det var sådan en, jeg købte for mine kompensationspenge i 1975. En rigtig fin knald, den kan koste måske 50.000 kroner eller sådan noget. Ja, det er sindssygt, men det er sjovt. Det koster at have en hobby. Ja, jeg savner næsten min gamle Puk Maxi. Simon, lad os se på vejret her. Lugten af benzin og brændt gummi, tøj, der blafrer i vinden og en følelse af frihed og fællesskab. I de seneste år der er det blevet mere og mere populært at mødes for at køre på knallert sammen. Og det skal helst være på nogle gamle køretøjer, som har mere end 25 år på bagen. Faktisk der har vi lige nu 500 knallertklubber i Danmark. En af dem er Nordkap Veteranknallertklubben i Holstebro. Så er vi fandme ved at være klar. Frihed. Det er da fantastisk. Så dejligt vejr, og kommer sgu helt godt humør. Jeg hygger mig. Det er skønt. Med vind i kinderne. Man bliver sgu lidt barnlig, når man kommer på sådan en her, og man bare skal afsted. Og gashåndtaget i bund. Det minder mig om vores ungdom. En tid, der aldrig blev bedre. I 70'erne og 80'erne var ungdomskultur lig med knallertkultur. Jeg husker den første knald, det var sådan en Everton her. Og så husker jeg tøserne. Og nogle af dem, de kørte jo med tunesæt dengang. Ja. Og de gik jo godt. Prøv lige at høre her. Skal vi ikke bare køre lige stille? Jeg kører bagerst. Det er vanvittigt, så mange knallertklubber der er. Der er jo mange, der siger, køb en motorcykel. Men jeg synes, det er sjovere, og så skal man ikke til at have alle mulige kørekort for det. De kobler ud Folk de har et behov for at komme væk fra hverdagen. med 30 km/t. I en hverdag, hvor det hele det bare går lidt for stærkt. Og hvor det handler om hus og bil og hjem og børn og alt det der. Et knallertliv, der er meget værd. Hvor meget har du offret på det? Alt for meget. Jamen, jeg er nok næsten 59. 50.000? Ja. Men hvad gør man ikke for friheden, nostalgien, minderne? Der er ikke mange tøser med i dag. Nej, mutter hun er der med. Når han kommer og siger, det er dejligt vejr, skal vi køre en tur? Og jeg siger, ja, jamen så er vi jo begge så glade. Når du tager hjelmen på, så kan du ikke skændes. Det er for sent. Det kan du ikke.